Jeg vil godt anbefale Jens August Schade, som er Danmarks saftigste digter. Hvis man savner saft og kraft i sit sprog og sin livsform, så skal man læse Jens August Schades digte. Nu vil jeg læse et digt eller to. Ude i aften står jeg og tisser. Ude i aften står jeg og tisser med glade øjne som børn og landevejsbisser. Solen synker bladgrøn og våd. Står skoven dirrende svagt af lidt regn og blæst i byer. En dejlig egen. Man hører dråberne slå mod blomsterne. Tik-tak, tik-tak. Et lille ur. Det var en dejlig tur. Og der findes også en LP med Trille, som er fantastisk. Og den kan man skaffe rundt omkring til ingen penge, men det er selvfølgelig ikke noget med biblioteksvæsenet at gøre. Hvor skiftevis så læser Jens August Schade op, og Trille synger hans tekster, og det er guddommeligt bedårende.